Hej alle sammen, og velkommen til den 8. episode af Foot Draft i år. Så er vi nået gang lige frem mere, og jeg har sådan en lille sjov ting i dag, hvilket er, at vi var vant ved en draft sidste gang, og det gik meget godt og sådan noget. Som I kan se på min record op i hjørnet, jeg har stadig 99 nederlag, det har jeg haft i et godt stykke tid. Jeg har siden der har spillet noget Foot Champions, jeg har spillet nogle divisioner og sådan noget. Så lad os se, om vi får nederlag nummer 100 på dagen til, eller i dagens episode, må det så hedde. Fordi at ny uge selvfølgelig, jeg har 300 point tilbage, så nok lige får fyldt nye point op til næste gang. Og ny draft, forhåbentligvis nye icons, alt det der sjove noget, som vi godt kan lide. Formationer er semi-standard, om man bare siger, der er ikke sådan det helt vilde og voldsomme. Der er enten, jeg kan ikke spille falsk 9, så jeg gider ikke spille 3-mandsforsvar, det tror jeg simpelthen ender galt. Så jeg spiller 4-3-2-1, og så sigter igen selvfølgelig efter den bedst mulige draft, fordi når jeg spiller på den her konto, så spiller jeg også for at vinde, fordi jeg vil faktisk gerne have gode pakker og coins og gode sådan ting til min egen konto. Så det er sådan lidt en anderledes ting, eller det vil måske også være normalt draft to glory, hvor man prøver at tjene coins til en konto, men det gør vi også her. Ronaldo først med skygge, måske ikke lige det, man normalt skulle have, men han får der pace, så det er altid noget, og så får vi tilfældig angreb. Jeg har haft en mobile før, og fremragende, jeg tror vi tager en Vardy den her gang, fordi at hvorfor ikke prøve noget nyt. God højrekant, Messi, Bale, er det lige ved det Messi, bare fordi at det bliver godt, Bale er også god, men skal vi tage Messi og se, hvad vi kan få højt rating i år, så Ronaldo og Messi er rimelig god start, må man sige. Midtbanen, det kan også blive, man har lyst til at tage Matuidi, men det linker ikke, hvorimod Rafinha giver et stærkt link, hvilket vil være super i forhold til at få fuld holderen, fordi vi kommer nok ikke til at bruge Jamie Vardy alligevel. Så vi går udenom Matuidi desværre, selvom jeg tror det er et sjovt kort at tage Rafinha. Er lidt fornuftigt, så kan vi også tage Paulinho, og det bliver et totalt standard hold, for vi får faktisk de spillere, jeg gerne vil have. Måske nogle gode nogen her, for sin Iniesta og Rakitic, så fuld Barcelona midtbane. Tror du, jeg så har Rakitic i stedet for Iniesta, fordi jeg synes bare, kortet ser sådan lidt bedre ud i år. Iniesta, det går ned ad bakke, kortet er ikke så spændende, som det var engang. Selvfølgelig stadig okay, men ja, så mangler vi faktisk bare en angriber. Det eneste, vi mangler, så et forsvar, selvfølgelig, okay, vi får flere bare. Altså, jeg er ikke engang sådan, ligefrem Barcelona-fan, for jeg der kender mig, men jeg kan ikke lade være med at tabe, når det giver mig så god kemi, at jeg kan få 100 holderen, og så bare prøve at opgradere på holdet senere. Det får vi selv, vi får faktisk Mascherano. Igen, så vil jeg nok sige, du burde nok tage ham, men det kommer jeg altså ikke til, fordi det der kort er været 1,74 cm højt. Det er sikkert lige så højt, som jeg er. Han skal ikke spille midterforsvar for et hold i en draft, så jeg tror, vi går med Bailey i stedet for, bare fordi jeg ved, han er god. Det ved jeg, det ikke linker på nogen måde, men det tror jeg, vi gør. Håber du på nogle andre? Hvordan kan de give mig? De giver mig sådan hele Barcelonas trup. Det er jo vanvittigt nok. Vi tager dem med glæde til Medo, tager ikke Roberto, men Medo tager dem med glæde. Målmanden, kan vi få et icon måske? Det er man da ikke nogen af. For os Barcelonas mål. What? Er det bare sådan, det er bare Barcelona draft i dag. Og han linker faktisk også med ham. Ah ja, det er dog ikke de Rea nogen steder. Det er faktisk et stærkt link, men det synes ikke, når jeg er bedre end som så. Så tror jeg, vi tager til stikken og ser, vi så får en. Wow, hvad? Altså, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 af mine spillere på holdet er Barcelona-spillere. Og det er nogle af de bedre, og det er jo ikke engang det. Så lad os se, hvad vi kan få. Vi mangler for lidt en angriber og lidt andet af værd. Ikke sådan noget voldsomt, men lidt forskelligt. Så tager Bernardo Silva bare for sjov. Vi mangler midterforsvar i stedet for Bailey. Eller også skal vi ændre forsvaret. Nogle hurtige valg her, det er ikke fordi det er det vilde. Fordi det meste passer allerede. Jeg skal bare bruge bedre. Okay. Så det er meget, også meget sjovt, at jeg kan måske også godt få ham til at linke okay op. Så Ronaldo på toppen måske. Det kunne være sjovt, fordi hvis du gør sådan her, hvis du smider sådan ham ind. Jeg ved, det går ikke helt op. Men så kan vi bytte rundt på dem her, så spiller Neymar på, hvad, 7 kemi, hvis du får en manager på ham. Ronaldo spiller selvfølgelig kun på 2, men hvis resten af holdet ender med at gå op ned i forsvaret, så kan du faktisk køre Ronaldo, Messi og Neymar som de tre forreste. Det bliver ædermame ikke hernede imod for Coman. For Williams, så kan vi lade på midterforsvaret af dem, så skal vi have en Premier League målmand. Tag ikke Coman, sådan lidt fedt kort, så det er ikke ligefrem så godt. Lad os tage Williams med ham ind i midterforsvaret, og så håber vi får en Premier League målmand på et eller andet tidspunkt. Please, det er vel offensiv spiller det her, for det ikke tvælger. Ja, det er det også. Mbappe. Wow, mange gode offensive spillere jeg får i den draft her. Ikke at bare på nogen måde passer ind, men lad os prøve at tage forsvarsspillerne. Det går da sikkert sølv op nu, det gør der ikke. Midterforsvar om Premier League, det får vi igen, men det er jo han linker faktisk. Vil du møde med ham, så linker han til Dinho på venstre bakken. Det vil vi gerne. Så Sarko i stedet for Williams, bytte rundt på dem to. Ja, så det er det faktisk holdet. Jeg tror ikke, jeg laver rigtig noget om på det. Jeg lige sidder og kigger, det er jo ikke noget at bytte rundt på nogen af dem her, sjovt nok. Selvom det vil give Ronaldo mere holderen, så giver det ham ikke fuld holderen, hvilket betyder, at man lige så godt kan spille med Neymar dernede. Eller giver faktisk mere, og Messi og sådan noget. Og midtbanen ser fint ud. Jeg er ret sikker på, at ingen af skiftene herinde vil ændre på nogen af nederholderne. Samme gælder forsvaret, giver kun give det samme. Og ja, så har jeg nogle forskellige folk på bænken, som jeg er ret sikker på, ikke giver det store plus. Og det er faktisk også de spillere, jeg gerne vil bruge. Jeg har selvfølgelig en gut som en Mbappe, man kan smide ind. Men igen, der har også Tolisso til midtbanen, hvis jeg skulle bruge det, i stedet for Rafinha eller sådan noget, for ikke at have den så offensiv. Men generelt, altså de tre forreste er jo fantastiske. Ronaldo, Messi og Neymar, og så har vi også midtbanen, der er fint. Noget brasiliansk, der linker op til Neymar, og et forsvar, der er
to okay backs og to fornuftige centrale backs, så okay målmand ud at være fantastisk. Lad os komme ind og spille første runde, se om vi ikke får nogle sejre. Jeg vil gerne vinde draften igen, det kunne være mega rart, for det giver sådan en okay præmie. Sidst kan jeg fik en 100k pakke, tvivler jeg på, at vi ender med igen i dag. Så efter omkring 10-15 forsøg finder jeg min første modstander. Han har sgu et fint hold, samme formation. Pogba Hero Messi, Alexis Sanchez in form. Scream Company, fin Premier League hold med Mané, Henderson, Rudiger, Shaw, Klein, Pøjerbak, Bøtland, Mål. Det er sgu fint. Det er cirka samme som mit, cirka samme. Det er samme rating og lidt lavere kemi i samme formation. Fisbjørn kan have feltet med Messi, prøve at lægge den over, men man bliver nødt til at indse, at du skal være enten meget, meget god eller meget, meget heldig, hvis du tænker, der er scoret direkte på et frispark. De fleste mål, man kan sagtens dække for det, og det er bare svært at sætte der, man gerne vil have den i år. Det kan næsten altid bedre at svare sig og lægge den af og prøve at komme afsted med den i stedet for. Men det kan åbenbart også bedre svare sig at give den til Mané og bare løbe. Paulinho, Messi, finderne, driven, okay, blokeret, fair nok. Faktisk virkelig godt tæmmet i forhold til, bare sådan rammer ham, og næsten bolden næsten bare sådan stopper på stedet. Rakitic, Jørgens Park, ligger alt for langt ude, og han formår endda også hætten ud. Alexis prøver at løbe sted med den, får han ikke lov til. Bailey, direkte ind i hovedet af ham. Okay, typen her, der kører psykohøj pres, og bare prøver sådan at stoppe mig, inden jeg overhovedet op til der, hvor det kan blive farligt. Hvilket også er fair nok, vi tog op Messi, skud på botland, okay, tæt på, højre benet. Det skal næsten stadig prøves, altså han har så gode afslutninger. Du kan godt stadig score på det, hvis du spørger mig. Ronaldo, galen redning helt op i hjørnet af Butland. Messi kort til Paulinho, videre til Digne, videre til Rakitic, videre igen, Rafinha, skudfinden, Rakitic, godt lavet. Nej, Butland, det er sådan en tredje gang, jeg ligger et low driven sådan forholdsvis langt nede, og han bare sådan, nej, nej, what? Ronaldo, godt lavet kanten af feltet, og det er godt sparket ind. Jeg siger ikke lige så meget i det korte øjeblik der, det bliver meget koncentreret lige pludselig, fordi han spiller faktisk okay på en måde, jeg ikke helt forstår. Han lægger sindssygt højt pres, bare løber på folk, og mens han får bolden, så giver han til en hurtig mand, og så løber han på tværs af banen. Fordi at han prøver bare at løbe, det er ikke sådan en aflevere, drible noget, det var sådan en løb. Og det er faktisk alt svært at følge med, for man forventer normalt, at folk trækker ind i banen, eller stopper op og laver en skudfinde, et eller andet, men han løber bare med hurtige spillere, så igen, hvis du ikke kommer med og får taklet af i første omgang, så løber han bare forbi dig. Så heller jeg uden, okay, du siger uden særlig mange chancer, men det er fordi mine chancer er sådan halve chancer. Nok ikke vise så mange af dem, for det er sådan nogle skud på kanten af feltet, som man nok kan se i skråtstræk sådan lidt ind i feltet, hvor jeg bare banker til den for at se, om jeg kan ramme målet og se, om han giver en repost eller et eller andet, for der er ikke meget plads at gøre godt med. Men Messi, Neymar, Ronaldo gør det fint, Ronaldo scorer selvfølgelig. Min modstander skaber ikke noget, han løber bare, jeg får ham stoppet indtil videre, men et godt løb for hans mané eller sådan noget, så er jeg selvfølgelig også sat. Men han gør også bare alt, hvad han kan for at spille sidelands, og så bare løbe fremad. Så er der en lille smule tålmodighed, så giver han alt for meget plads. Han trækker hele hans hold med over der. Finder Neymar, godt lavet, og godt driven til 2-0 efter 54. Det er lige præcis, jeg spiller den lige, det er jo ikke for at være en total idiot, men det virker nok lidt sådan, jeg spiller den lige en gang sådan rundt fra den ene side af forsvaret til den anden side af forsvaret, med midtbanespiller iblandt, fordi så rusher han bare frem med alt, hvad han har, for at prøve at se, om han kan stoppe mig. Og fordi han vil bare have bolden med det samme. Og snart han begynder at trække alt op, så får jeg super meget plads på højre siden, kan jeg løbe op, få et gratis mål. Ronaldo, og Okocha Flick til flugter. Tår, den går ind. Ah, det er sjældent, det virker. Færdig. 3-0 efter 84. Altså, det bliver sådan, det bliver en meget kontrolleret kamp fra min tid af, fordi at der er ikke andet at gøre med ham. Du kan ikke lade mig give ham bolden, for hvis han ikke har bolden, sjovt nok, som alle andre, så er det mega svært at score, men han er også utroligt dårligt til at vende den tilbage, hvis du bare spiller den. Hvis du tænker, at du begynder at løbe og drible, så er han okay til at dække op. Men hvis så snart du begynder bare sådan at spille den bare tre gange til siden eller sådan noget, så har han sat hele hans hold i modsatte retning. Og kampen slutter der. Jeg vil ikke sige, at det var så voldsomt besværligt, det er ikke for at hakke ned på hans spillestil, men sådan at du finder ud af, at han ikke tænker sig at aflevere bolden og bare vil løbe og lave skudfinder, og du bare kan afvente ham, fordi han ikke gør noget, som helst du ventede, så bliver det en meget nem kamp. Lad os sige det sådan. Han skaber en chance. Han skaber et skud på mål i hele kampen. Jeg har et 11 skud på mål, 60% possession. Jeg holder også i bolden i meget i den her leg, fordi at, hvorfor give ham den? Ikke fordi jeg kører rundt i forsvaret, nødvendigvis. Spiller bare en del på tværs af banen, fordi så åbner han hans forsvar sådan virkelig, virkelig, virkelig meget. Holdet fungerer selvfølgelig fint. De tre offensive spillere er dygtige. Midtbanen er jeg ikke imponeret af, og forsvaret er også helt okay. Vinder frem til anden runde, og hvad møder vi her? 4-3-3 i 100-holderen inden for Mertens Matuidi. Kevin De Bruyne har også normalt Messi og Lidra Sarne. Dybala på en CM og et CA-forsvar, men ikke så hurtigt højre bak. I Musacho, et fint hold, et højt rated hold, også højere end mit. Men ved ikke, det tror jeg nok okay lige kan. Man har også meget, meget offensiv front. Og så Paulinho, nice. Åh, ses. Ses. Åh, Rainbow Flick over Lukaku, kommer ned. Baglinje, ind foran Ronaldo, og det er Neymar. Nevermind.
ad et mål, det ved jeg ikke. Han er typen, han skulle bare op, han kunne se Lukaku er stærkere end Messi, hvorfor ikke gå direkte i tackling på ham, vinde en fysisk duel. Jeg rainbow flikker ham, altså, man, altså vipper den over ham. Hold nu kæft, mand. Okay, og igen bevæger sig alt for hurtigt frem. Jeg nævner meget scores 2-0. Han gør det samme en gang til, hvor han sådan, han bliver lidt frustreret, når han ikke får fat i bolden, og spiller den to gange til siden, og så sprinter han bare frem med sådan en af hans forsvarsspillere, mens han også holder ærigt i bunden, så alt for mange spillere går ud af position, hvilket giver mig en fuldstændig gratis mulighed til at spille ned igennem midten. Det er lidt fornemt, ikke at sige det er fornemt at slå ham, men han laver lidt for store fejl lige nu, og det skal ikke lyde som jeg er vanvittigt dygtig, men det bliver sådan, det bliver tydeligt at se i nogle af de draftkampe, når man er vant til at møde folk i Foot Champions. Også lidt frispark der, okay, skub for mig, nu må det ikke frispark for i det spil her. Jeg læser den, men jeg kommer ikke langt nok ud for dårligt taklet. Og Messi på højre er også tvivlsom til tider, men faktisk også godt taget. Heaten står meget godt. Så vi går til halvleg på 2-0, og det kan man faktisk ud fra statsen ikke sige, burde være fortjent. Jeg vil dog sige, at de to mål, jeg har scoret, er klokkeklare mål, som man skal score på hver gang. Men jeg har faktisk ikke skabt andet, det kan man så også pænt se. Han har haft et par skud inden for rimelig afstand og sådan noget. Jeg føler, at han kunne score en enkelt med lidt held, men Heaten har taget de bolde, der er været. Det heller ikke, fordi skuden har været placeret sådan yderligt godt. Men han kunne da godt have scoret, men jeg er effektiv. Og det er en kæmpe fordel, når han laver to fejl. Og der igen, oversat sig han fuldt ud. Jeg sweater den sjov, når bare tog Ronaldo. Jeg skal bare have mål. Den her kamp skal vindes. Trods en rage quit, også bare mig selv for lidt tid. Han oversat sig for hårdt, så snart han misser en tackling. Og så er det det, jeg sagde de to andre mål også. Og så får man mål. Det er mit tredje skud, det er mit tredje mål. Jeg tror, han rage quitter. Så fremover spillet igen, det er super. Ja, det gør han også. Det er fint. Super. Dejligt. Jeg spiller rigtig fint. Jeg giver ikke mange chancer ved gate og note i den kamp her, men når jeg selv scorer på alt det, jeg får, selvfølgelig heller ikke, fordi det er nogle flotte mål. To af målene er altså bolde på tværs, som jeg bare skal tabe ind i et åbent mål. Og en af dem er driven, som jeg selv skaber, mener jeg, men det er meget, ikke? Så det er bare sådan, det er jo sådan lidt kedelige mål, men det giver mål, og jeg holder min modstander fra at score. Han skaber nogle okay chancer, som jeg sagde i halvlejen. Men det var ikke en kamp igen. 3-0, 3-0. Det er ikke nogen kamp, jeg føler mig i tvivl, om jeg skal vinde, og jeg føler heller ikke, jeg giver ting væk, som gør, at jeg burde tabe dem, men de chancer, jeg får, scorer jeg så også på, og det er en kæmpe fordel i sådan en kamp der. Så finder semifinale modstanderen har et ikke så højt rated hold, en del lavt rated spillere, dog Messi og Sanchez. Han har nogle gode folk på bænken, for hans overordnede vurdering er stadig ret høj. Det er en dansker igen, det er der faktisk mange af de her kampe, jeg møder, så meget sjovt. Lad os se, om han kan finde at spille, og se, om det bliver en god kamp, eller om jeg får lov at vinde min tredje kamp i træk. Fint spillet foran Hazard. For en vinkel, og så var Heaton ikke med mere. Første ud mål, den sidder vel fint nok, men lige når ærligt talt, den sidder nogenlunde midt i målet, men han tager den ikke, så det giver et mål. Han har lige skiftet Hazard ind og fortsat sit mål med det samme. Spændende. Nå, okay, spillet. Jeg havde bare ikke lige forventet, at den gik ind derfra. Ja, for langsom reaktion til ham, den er også sat okay langt over. Dinje, du kunne prøve 2-0. Wow, altså det er færdigt, det er meget fint lavet. Trækker den godt nok over og sådan noget, men bare sådan, min linje, som bare sådan, den går legit sådan 30 cm og sådan noget bag hans indfod, han prøver bare ikke at rykke foden. Sindssygt, han spiller fint og kan være rimelig tålmodigt, og så alligevel sådan lidt på kontra, snart han får den. Det er for mig vildt. Ronaldo, please. Jo tak, den går ind fint nok, jeg skulle også sige. Jeg må brænde den der efter, har spillet ham fuldstændig fri næsten. Så ville det være lidt imponerende. Sådan, det skulle passe lige til sådan en kamp her, hvor tingene ikke helt fungerer. Men fint nok, vi er tilbage på 2-1. Det bliver en spændende kamp. Først har der overstået mod en besværlig modstander. Han spiller fint. Har nogle skud. Okay, de to har skudt på fair play. Og ellers så også okay, jeg skulle selv have... Hvad fanden med den anden? Jeg har åbenbart haft en anden chance, det kan jeg ikke huske. Men udmærket halvleg, det har været fint nok. Han spiller okay. Og det er en klart en fordel for ham, at han kommer hurtigt foran. Fordi så begynder jeg at løbe op efter at prøve at tackle ham. Og når jeg prøver at tackle ham, så vender han bare rundt og spiller til siden og sådan noget. Og det er super fornuftigt, fordi det virker sjovt nok. Op mod Neymar. En foran. Please Ronaldo, tak. 2-2. Direkte derfor anden halvleg. Det var kun... Altså ikke passe, han kan give så meget plads, og så jeg ikke scorer i hvert fald. Så 2-2. Fint, vi er tilbage igen. Heller ikke fordi jeg sidder med en fornemmelse af, at jeg skal tabe kampen, men samtidig så kan det sagtens ske, for han spiller fint. Men han... Jeg synes, han har været heldig i forsvaret, hvilket bare leder mig til at tro, at hvis jeg kan skabe lige så meget farligt spil i anden halvleg, så skaber jeg også flere mål. Og nok også flere mål, end han gør. Men han spiller fint. Den ro skal han have. Okay, alt går også ind. Nu nåede jeg lige at sidde og sige det, for det var de, der fik ikke over. Han spiller også fint, men alt går også ind. Nel. Nej, du må ikke frispark. Hvad er det her for en dommer? Hvad gør den der seriøst? Wow, en god bold. Det er også sagt, han løber overfor. Jeg troede faktisk, det var Bailey. Og næste skud, næste mål, som jeg sagde. Det er en kamp, hvor han scorer på alt det, han har brug for at score på, desværre. Og jeg er ikke helt for skarp nok. Nice nemmer. Ja, det er sjovt nok ikke offside. Det ved jeg ikke, om du er klar over. Ja, tak, Neymar. 4-3.
jeg når, ved ikke, hvorfor jeg når blev nervøs i det der korte sekund over, jamen, og jeg faktisk når spiken forbi. Men fint nok, vi scorer til 4-3. Messi. Messi. Ja tak, så er den der. Fint. 4-4. Spændende kamp. Rigtig god kamp. Få lavet nogle ting, der fungerer okay. Godt dragback der. Han vil gerne skifte ud. Nu vil jeg også gerne skifte ud. Vi går i overtid, så vi kan da bare pænt fortsætte. Han har stadig flere skud. Jeg har stadig en okay, hvad hedder det, mulighed for at være med i den kamp her, og jeg har ikke et hold, jeg synes, der passer mig særlig godt lige nu. Messi spiller central midt. Vi må bare køre videre på det. Vi skal i straffespark til at afgøre den kamp her. Det havde jeg ikke, set komme, det må jeg indrømme. Men fair nok. Man kan, nej, man kan bruge pil i det her, det er rigtigt. Nå, fair. 1-0. Jeg vil ikke regne, at man skulle afgøres på straffe. Det gør mig ikke så meget, at man vinder eller taber. Jeg synes, det er en lige kamp. Jeg synes ikke, der er noget at være salt over. Udover det der, ej, der er ikke noget sådan at være træt af. Jeg synes, kampen har været helt fair på alle måder. Men men ja, det ved jeg, hvad skal man sige? Det er også bare, det er svært, når det bliver sådan noget her. Man skal afgøre straffespark. Især når jeg faktisk lige læste hans straffespark fuldstændig rent. Og ja, han, okay, han laver teknikken, det er derfor. Han sparker bare så lavt og flat, at der ikke sådan er nogen steder at gå hen. Fordi hvis du går den samme vej, så måler man over den. Så jeg må lige finde ud af, om jeg bare måske skal stille mig ud, hvis jeg kan se, hvor han sparker hen. Og det kan jeg stadig. Så hvis jeg bare stiller mig her, det kan, okay, han sparker faktisk helt ud. Så er jeg ikke sikker på, hvordan man præcis gør det. Han kan godt, nå, okay. Jeg tror, vi havde sådan noget af begge de gange, jeg gik rigtig i side, men det giver åbenbart ikke noget, nogen form for pote. Ej, der gør det så. Okay, det tog bare lidt på ekstra forsøg. Nej, han tager med fødderne. Ah, lidt heldigt, hvis du spørger mig. Men hvad kan man sige? Hvis han brænder, eller hvis han skurper den, tror jeg, jeg taber. Er det ikke sådan der? Ja, tak. Læser den. Ja, tak. Godt sparket. Skal jeg bare redde? Er det sådan der? Jeg skal bare redde. Hvis jeg redder, så vinder jeg. Nej, og igen gør jeg det samme, hvor jeg vælger præcis det rigtige sted, jeg trykker også nedad. Men jeg får ikke lov at tage den. Okay, lang straffesparkskonkurrence. Nej, han redder den med knæet, fordi der, det ved jeg ikke engang. Det er også sådan noget, jeg gør, men min spiller tager den ikke. Nå. Hvad skal man så gøre? Taget? Ja tak. Fuck, det er den længste straffesparkskonkurrence længe. Jeg håber, mit kamera stadig kan følge med. Ja tak, godt sparket. Sakko. Så redder den her, er det det vi er ude i? Læser den igen og tager den, ikke? Altså igen, snart det er afgørende, jeg skal tage den i en situation, hvor jeg læser den. Så redder han den, ikke? Selvom jeg vælger rigtig tid. Hvad er vi oppe på? Sådan noget 7-6-5, sindssygt. Og han gør det samme igen, og jeg trykker nedad. Skal jeg virkelig stille mig derud for at nå den? Det er vildt nok. Det virker da lige før. Det er skørt. Jeg forstår det ikke helt. Men vi er på 7-6. Så han gør det samme. Nu stiller jeg mig der. Nej, så sparker han længere ud. Det to gange har han nu sparket kort i den. For på at gøre noget målmand. Der sparker forbi. Egen fejl. Det er også noget at tage den på. Jeg presser for langt ud, den jeg skal til at sparke. Og vælger forkert. Gør lader ham. Fair play. Han vinder. Sådan noget 8-7. Det var altså, ærligt, det var super ufortjent, at han vinder i straffesparkskonkurrencen. Det kan man kun sige. Jeg gætter forkert tre gange mere, end jeg... Eller undskyld. Gætter rigtigt tre gange mere, end jeg rent faktisk får lov at tage den. Det er lidt synd, men han kan selvfølgelig finde ud af at sparke straffespark, men jeg synes stadig, det sidder ufortjent, når det virker halvdelen af gangen, der ikke virker den anden halvdel. For det er jo ikke engang, fordi jeg gør noget forskelligt, de gange jeg rent faktisk formår at redde den. Så det virker bare sådan lidt for tilfældigt, til du måske synes... Jeg synes, det er en træls måde at tage på, fordi jeg synes, kampen var fair. Man kan sidde og være lidt bitter bagefter, men når den her straffespark er det selvfølgelig tilfældigt, men det virker bare ikke. Det er bare ikke helt så tilfældigt, når man læser ham sådan fire gange mere. Det vil altid blive virkelig, virkelig bitter over det her, før rød en straffesparkskonkurrence i en FIFA-turnering på. Det er forfærdeligt, fordi du læser din modstander fuldstændig rent. Altså sådan igen fire gange mere, end jeg redder den og sådan noget. Måske tre. Og får ikke nogen belønning for det, fordi systemet ikke virker. Det er lidt sundt, fordi der er en måde at sparke på, så længe du giver den ikke så meget fart og lægger den ned i hjørnerne, så skal du hoppe på en bestemt måde, jeg ved ikke helt, om man kan styre det, jeg kan ikke selv få den til at gøre det hver gang. 15 går bakken, kan vi også åbne. Og så bliver det alt for dagens episode, desværre ikke nogen drafts i dag, og heller ikke nogen pakker, der giver noget. 15 og 7,5k pakke, ikke nogen rare i den første, og vi får eller tilfældigt i den anden. Ikke noget specielt, nå, det var da en kedelig, vi fik hverken nogen icons eller noget i dag, det var virkelig også, det har altså fået de sidste mange episoder. Så det var alt for dagens episode af Foot Draft, husk endelig at smide like på den, hvis du kan lide den. Jeg synes, det var meget sjovt at spille, jeg er ked af, at det ikke var en, vi både, jeg er ked af, at vi ikke kom i finalen, det var gået sjovt, og jeg er ked af, at vi ikke fik et icon med, vi rent faktisk kunne have lidt sjovt med, fordi det var et meget standard hold, jeg byggede, med sådan total standard, altså Bale, nej, undskyld ikke Bale, Messi, Ronaldo og Neymar, og så bare sådan La Liga, mest af alt hele vejen ned, bare for at lave et hold, der fungerede, og det virkede også fint. Men det er ikke helt så spændende, som det er, når man får lov at lave nogle icons, nogle anderledes hold.
Men det er bare sådan, hvis man ikke får et icon, synes jeg, det er svært at lave noget, der fungerer. Så i hvert fald, tak fordi I så med. Husk at smide like videoen, hvis I ikke allerede har gjort det. Det var draft nummer 8, hvis jeg ikke helt fejl. Husk at smide noget støtte på den, hvis I godt kan lide den. Hvis I nyder serien, vender tilbage igen næste lørdag, selvfølgelig som altid. Og hvis I gerne vil følge med der, så kan I gå ned under og abonnere på kanalen, så kan I se, når jeg uploader flere videoer. Som jeg altid gør, hvad er det 4 videoer om ugen, hver eneste uge. Så husk nu endda at følge med, hvis I har lyst. Men det var alt for i dag. Tak fordi I har set med, og vi ses i næste video.